Hvordan har det været at være på tur i dag, Kåre? Det har været en god tur. Hvad har du set? Jeg har set storken og kongeen. Hvad synes du om det? Den ene er mere trist end den anden. Det er bedste far egetræ. Storkeen er der 800-1000 år. Wow. Ja, de er helt som jeg husker dem, da jeg var 10. Da du var 10? Ja, jeg tror jeg så dem, da jeg var 10, sammen med min farfar. Og de står der stadig. Eller den ene er jo så død for 40 år siden, men... Men det var ikke anderledes, end da du var 10. Nej, det er det ikke. Den ligner helt sig selv. Og kongeen, den har fuldstændig lige så mange stokke, som den havde sidst også. Den er i sandhed en gammel sag. En gammel herre.